kan det være, I vandt den her pris? Jeg tror, det har været sådan en ret enkel pris, og den har været meget, meget klokkeklar faktisk, og vi har haft noget analyse, der har kunne bygge vores resultater op og dokumentere effekten af det, vi har lavet. Og så tror jeg i virkeligheden, det med at arbejde så systematisk med målgruppeindsigter, som vi har gjort på sådan et marked, der er meget kompleks og meget tabubelagt, at det tror jeg, det er rigtig nemt at forstå, og det er en svær opgave, vi har stået overfor. Og hvad gjorde forskellen altså fra de andre kampagner, som I set fra jeres eget synspunkt? Hvad er det, der har gjort, at jeres kampagne vandt prisen, og de andre ikke gjorde? Jamen, jeg tror også, det er meget med det her meget dybdegående analyse, vi har gjort ned i målgrupperne. Og vi ikke bare har stoppet ved de første konklusioner, man kunne drage, men vi har dykket endnu dybere ned og fundet ud af endnu dybere konklusioner. Og faktisk vendt tilbage igen til nogle andre konklusioner, end vi havde set først, som faktisk var meget overraskende for os selv også. At det faktisk var, at vi skulle tilbage i en anden retning, end vi troede undervejs. Hvordan kunne det lade sig gøre? Altså, hvad skete der? Det tror jeg faktisk, Claus kan forklare bedst. Jamen, altså for det første havde vi en kunde, der jo var villig til at ændre retning og lytte til det, vi sagde. Hvordan kom I til, at det skulle være en anden konklusion? Hvad var det, der skete der? Altså, det gjorde vi jo simpelthen ved at gå hjem og besøge dem, som vi talte til. Og finde ud af, hvad der betød noget for dem. Og observere dem i deres hjem, og hvordan de levede osv. Og så gik det op for os, at vi talte ikke rigtigt til dem, og de forstod ikke rigtigt det, vi sagde. Og vi kom med nogle forkerte argumenter, som de slet ikke rigtig lagde vægt på. Men så fandt vi ud af, at der var nogle nye, og så har vi ændret det hele. Og må jeg så godt lige indskyde, før du går videre og roser din kunde? Hvad var, altså, det I fandt ud af, det er, at når folk de besvarer spørgeskemaer, som jeg går ud fra, det er sådan noget, I har startet med, at de svarer noget andet, end det de rent faktisk gør. Ja, både dem, men også, altså de svarer jo rent faktisk det, de tror, de gør. Altså, og det kan nogle gange lidt være farligt ved spørgeskema i nogle tilfælde, og derfor så er det vigtigt at komme hjem til folk, altså at tale med folk i stedet for. Og så er det jo heldigt, at vi får talt med det rigtige, og at vi så rent faktisk rammer plet bagefter og finder noget, som så rammer. Og hvad sagde kunden så, da I kom tilbage og sagde, undskyld, vi har lige nogle andre konklusioner, vi vil hellere gå i en helt anden retning? Der var vi så heldige, at vi involverede dem fra starten, så vi lavede heldags workshops med dem, så vi sad faktisk med dem i 3 hele dage med hele direktionen. Og fortalte dem, hvad vi havde fundet frem til, og lod dem sammen med os skabe konklusionerne og hvad vi skulle gøre ved det. Og så bliver det meget nemmere for dem at acceptere, at det kan godt være, at vi skal i en anden retning nu. Fordi de selv har været med til at arbejde sig hen mod konklusionerne, i stedet for at vi bare kommer og siger, ja, vi arbejder ikke hos jer, men vi tror, I skal lave noget andet. Så prøv at forklare mig, kampagnen, hvordan så den ud, før I lavede ændringen? Før var den bygget op omkring Peter, og med masser af rationelle budskaber. Men vi fandt blandt andet ud af, at når du først står der, så er det et meget mere emotionelt valg. Min vaskemaskine er i stykke, mine børn har ikke rent tøj i morgen. Så er det et emotionelt valg, mens du står der, og så valgte vi at købe nogle emotionelle værdier i stedet for. Så I har været helt nede og grave dybt i danskernes hverdag og være nede i den sammen med dem? Ja, og jeg tror, det der er helt særligt i den her case, det er, at det her marked er så tabubelagt, så det har været rigtig nødvendigt at forstå folk på et andet plan, og forstå motivationen, og forstå den følelse, der ligger bag at være nødt til at betale på afbetaling. Og så simpelthen finde ud af, hvad er det, vi skal sige, altså hvad er det, vi skal fortælle folk, i stedet for, at det er en operationel ting, som mere siger, det er fuldstændig i orden, at hvis du har en udfordring, at betale af over mange måneder, fordi det giver dig noget luft i hverdagen, og det er helt fint. Nu har I så vundet den her pris. Hvad betyder det for jer at vinde den? Altså, jeg synes, det betyder utrolig meget for os som mediebureau, fordi vores platform er meget baseret på sådan den indsigtsbaserede medieplanlægning. Det lyder helt floskelagtigt, men det er i virkeligheden en del af vores strategi, at vi vil meget gerne kunne underbygge alt det, vi laver med indsigter. Så derfor er det fantastisk at vinde den her pris. Det er faktisk den vigtigste pris, synes jeg, sådan strategisk set, fordi det er det, vi hele vores fundament på, som mediebureau er bygget på. Så det er rigtig fint at vinde kampagnepriser, som er baseret på en god idé. Men det at vinde noget på sådan en solid indsigtsarbejde, det er det, vi rigtig gerne vil stå for, så derfor er det fantastisk vigtigt for os. Så jeg er simpelthen så glad. Det kan jeg godt forstå. Og den der, hvor skal den til at stå henne, den fine rambuk der? Den skal stå på vores hylde sammen med vores 11 andre rambuks.